Så er det tid til at tjekke et af de nyeste skydespil til Switchen ud, nemlig Rico. Det arcade-baserede førstepersons skydespil, hvor du skal spille som en del af et taskforce, der forsøger at nedlægge en masse kriminelle. Hvis der er noget, som jeg er elendig til, ja, så er det altså skydespil på konsol. Personligt er jeg meget mere typen, der foretrækker den her genre med mulighed for både tastatur og mus. Alligevel har jeg selvfølgelig taget udfordringen op og begivet mig ud i det her spil på Switchen. Welcome to San Amaro, the poster child for the American dream. A city where any street criminal can become a kingpin and every meth head is an entrepreneur. Det første, du bliver mødt velkommen til, når du åbner spillet, er en cutscene, der hurtigt forklarer dig den verden, vi er i. Du arbejder på det her taskforce kaldet Rico. De kriminelle er gået over gevind, og der er kun én måde at stoppe dem på, og det er ved at plukke dem. Og det er så cirka her, spillet stopper sit historieeventyr. Der er nemlig ikke rigtig mere kød på det element, end det introen serverer desværre. Så man må sige, at spillets base er simpel. Bare skyde nogle fjender, og gerne hurtigt, i bedste arcade-stil. I Rico er hovedpræmissen i næsten alle de forskellige spiltyper, man kan vælge mellem ret lige på. Spark en dør ind, lad dine superinstinkter føre verden kort i slow motion, og skyd alle, der akavet står og venter med kojern eller skydevåben. Her behøver du ikke engang dobbelttjekke lokalet, da spillet faktisk giver dig besked, når rummet er tømt. Personligt synes jeg, det er ærgerligt, da jeg havde fundet det underholdende i stedet at skulle tjekke og søge rummet for eventuelle skjulte fjender eller lignende. Det bliver lidt for nemt bare at lukke øjnene og tømme dit magasin, indtil spillet siger, at alle er dræbt og rummet er tømt. Men det åbner til gengæld op for et meget mere fast-paced spil, hvor ikke nødvendigvis skurkene bliver den største udfordring, men i stedet tiden, og hvor hurtigt du kan klare hele banen. Hvilket selvfølgelig kan fungere rigtig godt i en genre som denne, hvor en god placering på highscoren er målet. Ranglisterne er desværre ret tomme, og det er nemt at tage førerpladsen, når man kun kæmper mod nogle enkelte. Så der er altså ikke så meget at komme efter på det punkt. Hver mission, du skal på, sker i en nygenereret bane, der gør, at man ikke hele tiden spiller det samme. Alligevel føles banerne generelt meget ens, da både elementerne og fjenderne bare er meget begrænset og derfor kopieret konstant. Desuden ville lidt baggrundsmusik være rart, for det bliver generelt lidt stille, når spillet kun bliver båret af nogle halvhjertede lydeffekter, der kun sker, når du kolliderer med nogle specifikke ting. Spillet tilbyder nogle forskellige karakterer, du kan spille som. Udover deres udseende, som du kun rigtig ser i co-op modes, har det ikke mere at tilbyde desværre. Co-op-delen er dog nok den største grund til at skulle spille spillet, som endda både kan spilles lokalt og online. Det er ret kedeligt alene, men at skulle teamworke med en partner og forsøge at være lidt taktisk, hjælper i hvert fald på det. Spillet har egentlig en masse rigtig gode idéer, og er som sådan også underholdende i starten. Men til trods for daglige udfordringer og XP, man kan skaffe, føles det ikke som om, der er mange grunde til at åbne det for hurtigt igen. Og det er super ærgerligt, for hvor er der mangel på den her genre, især på en konsol som Switchen? Spillet kan normalt købes til omkring 150 kr. På faktisk alle nyere platforme. Men med det indhold, der bliver tilbudt, har jeg svært ved at se prisen som fair. Som udgangspunkt er Rico egentlig ikke et dårligt spil. Det mangler bare lidt mere kød på sig. Idéerne er egentlig rigtig gode, men efter man har spillet det et par timer, virker spillet bare ufattelig ens og gentagende.